Hej og velkommen. Her til venstre har vi Da Silva, Da Gralda, Da Liechtenstein, Da Leveren. Hun er 19 år. Og her til højre har vi en meget sørgelig historie om en mand, der hedder Terp Geo, 57,5 år, og et HD og HIV. Det skal vi høre lidt mere om. Hvad hedder du? Ja, mit navn det er Terp Geo, ikke? Og ja. Hvor mange år er du? Ja, altså jeg er 57 år gammel og halvt, ikke? Jamen, du har fået HIV. Ja, det har jeg sgu simpelthen, ja. Hvordan skete det? Det skete ved at jeg gik ned på Istegade, ikke? Og så fandt jeg en dame, ikke? Og så spurgte jeg mig med hjem og lave og så skete det, ikke? Jamen, hvad gjorde det ved dig? Jamen det gjorde, det var at jeg fik HIV. Og så ud mit immunforsvar op, og så hvis jeg nu en eller anden dag får en ondt i halsen, eller får lungebetændelse eller sådan noget, så bliver det bare slet. Jamen, var det værd? Altså, det vil jeg nu ikke sige, det var helt specielt, altså. Det vil jeg helt bestemt ikke mene, altså. Jamen, her har vi så hende, du gjorde det med. Hvor fik du det fra? Afrika. Okay. Jeg har lyst til sorte mænd. Okay. Jamen, tak for i dag. Ja, de er store nogen. Hej igen. Nu skal vi finde det sted, hvor det skete alt sammen. Ja. Men du bare ikke filme vejen. Okay, ja, okay. Det er nok vej, ikke? Ja, fint. Må du filme nu? Så er den god. Jamen, var det så her, det skete? Ja, det var her, det skete. Hvordan har I det med at være her? Ja, det er sgu ret hårdt. Jeg har det fingre, for det er her, jeg bor. Jamen, hvad har I til at sige til det? Altså, hvad gjorde det ondt? Ja, det gjorde sgu pisse ondt at ligge på det her gulv. Det går nas. Ja, jeg må godt lide det. Jamen, Du er jo også vant til det, ikke? nu skal vi ind til Dr. Pjusk og have lidt at vide, hvad HIV gør. Ja. Ja. Vi ses. Kæft, det er hårdt. Det var vist ikke så smart, at Terp Geo og Da Silva, Da Gralda, Da Liechtenstein, Da Leveren ikke brugte beskyttelse. For HIV og AIDS er ikke noget at spøge med. Du kan få det via samleje og blodtransplantation. For nogle år siden døde der rigtig mange af AIDS, fordi man ikke vidste, hvad det var. Der er faktisk stadig mange, der dør af det, men mest i Afrika, siden at de ikke er kloge nok til at bruge kondom. Men man har fundet en måde at overleve AIDS på. Man slipper dog aldrig af med det. Man bliver nødt til at leve med det. For hvis det nu sker, at du får HIV, så æder det dit immunforsvar op, og så bliver det farligt at få en helt normal sygdom, som, lad os nu sige, ondt i halsen. Og det kaldes AIDS. Og det er farligt, unger. Så husk, brug kondom og hold jer væk fra stoffer. Tak skal I have.